Den her sang, det er min yndlingssang. Den har jeg lært af min mor. Min mor døde desværre alt for tidligt. Hun blev kun lige knap 70 år. Hun døde af lungekræft. Hun har aldrig røget en cigaret i sit liv. Så vi synes, det var vildt uretfærdigt. Men den her sang, så hvis jeg sådan lige, så er det fordi mor er med lige nu. Men den her sang jeg altid sammen med min mor. Og så sang vi den også rigtig meget, mens jeg arbejdede i KFM Social Arbejde. Fordi det var en af dem, som også var sådan en sang, vi rigtig ofte sang, når vi var sammen. Jeg synes, den siger rigtig meget om mange forskellige ting. Men for mig siger den blandt andet noget om det med ikke at forstå hinanden. Det med at tale på en måde med hinanden, som er så forskellig, at vi ikke er helt sikre på, hvad hinanden mener. Og når man ikke er helt sikker på, hvad hinanden mener, så kan man være ærlig, og så kan man sige, prøv at høre, det forstår jeg simpelthen ikke, mener jeg. Jeg fatter ikke, hvad det er, du taler om lige nu. Fordi der har jeg aldrig været. Men alt for mange lader som ingenting. De lader som om, at man forstår, hvad hinanden siger. Og så siger man, ja, det kender jeg godt. Eller, nå, det har jeg en nabo, der har prøvet. Eller noget i den stil. Det her, det er også det, vi gør ved vores unge mennesker. Vi forstår dem ikke. Og de forstår ikke os. De forstår ikke de værdier, vi taler om. De forstår ikke det samfund, de skal vokse op og blive en del af. De forstår ikke de vilkår, vi tilbyder dem. De vilkår, som jeg har kunnet finde ud af, fordi jeg har været en del af at få dem båret med ind. Fordi min far, han sagde højt, både min far og mor kommer fra rigtig fattige kår på Bramingkanten. Og min fars mål i hans liv sammen med min mor, det var, at vi to piger, vi skulle kunne noget, der var bedre end det, de selv havde kunnet, og vi skulle have nogle flere muligheder end dem, de selv havde fået. Så jeg blev familiens første student, og min far var stolt som en pave over, at han havde en datter, som var student, for jeg var hele familiens første student. Min søn blev også student, for det ligger jo i luften, at det skal man. Dengang han gik i 8. klasse for, hvad nærmer vi os nu, 15 år siden eller sådan noget allerede, ikke? Der startede man i 8. klasse. I dag bliver børn i 4. klasse bedt om at begynde at tage stilling til, hvad de vil være, når de bliver store. Vi har fuldstændig glemt at give børn lov til at blive store, før de skal tage stilling til, hvad de vil være, når de bliver store. Jonas, han drømte om i 8. klasse, da han var på jobspor, han kunne vælge mellem at blive advokat eller cirkusdirektør. Det siger noget om kvaliteten af det arbejde, der bliver lavet i forhold til at hjælpe børn og unge med at vælge, hvad de vil være. Han kunne vælge, fordi han sagde, at han kunne godt lide at arbejde med mennesker. Han kunne godt lide at performe og sådan stille sig frem. Jeg tror, han så sig selv i retssagen og sådan den nye, hvad hedder de, alle de der berømte, nogen, som vi har set i fjernsyn, Iron Sight og alle de der, der kommer ind. Og så løser vi gåden, og så siger alle nævningerne, det er vi enige i. Ikke? Så der stod Jonas med kappeflagrene bagved sig sådan i sin drømme. Men han skulle i hvert fald gå på universitetet, det var der slet ingen tvivl om. Og han bliver færdig på gymnasiet. Det er faktisk svært for ham at blive færdig på gymnasiet, for han starter faktisk med handelsgymnasiet. Og det finder han ud af efter det første år, det er faktisk slet ikke sagen. Og det har han det rigtig svært med, men han ender faktisk med at stoppe på handelsgymnasiet og starte forfra på et almen gymnasie. Det trives han som fisk i vandet med, og har det rigtig godt med at blive færdig og blive student. Og bedstefar og mormor er stolte som paver, for nu har de ikke bare to døtre, som har studentereksamen, nu har de faktisk også deres første barnebarn, som også har fået studentereksamen, så vi er en familie, der er gået fra at være arbejderfamilie til nu at være på vej til at blive lidt mere intellektuelle i vores familie. Mega fedt, ikke? Det er så flot. Det er tegn på en udvikling, som er helt almindelig i vores samfund. Det er sådan, vi gør rigtig mange af os, og det er i hvert fald en del af det, der ligger i vores samfundstendens. Jonas kommer ind på universitetet, og så bliver han ramt af en dør lige midt i hovedet, og den dør, den hedder, det her, det kan jeg simpelthen ikke være i. Det her, det egner jeg mig simpelthen slet ikke til. Jeg kan ikke holde ud at være et sted, hvor man er ligeglad med, om jeg kommer eller ej. Hvor det ikke betyder noget, om man møder op til sine forelæsninger eller ej. Hvor ingen holder kontrol med det, men hvor man bare er der, hvis man er der.
Og det vigtigste element, det er at gå til fredagsbar. Og så i øvrigt komme til de der stop-eksamener, der er, som er betingelsen for, at man kan gå videre til næste gang. Så han endte med at være en af de unge, der drukner i vores uddannelsessystem, som uanset hvor gratis det end er, uanset hvor meget man kan få i SU, eller hvor lidt man skal have i SU efter andres mening, at tværs igennem alle de der diskussioner, så har vi unge, som gør det, der bliver forventet af dem. De gør ligesom Jonas han gjorde, det gør de stadigvæk. De starter med at gå i skole, når de er lige omkring 6 år. Så går de i 0. og kommer med deres små fine rygsækker, deres små fine tænder, og deres strithår, deres blå øjne, og er fuldstændig woohoo, læringsparate. Der er skolen bare overhovedet ikke klar til at lære dem det, de i virkeligheden har lyst til at lære. For de skal starte med at lære noget helt andet. De regner med, at de skal kunne læse, når de er færdige med at gå i første klasse. Og det er slet ikke der, skolen er. Den der tilpasning med at ramme hinandens behov, går i øvrigt i virkeligheden rigtig, rigtig langsomt. Det går faktisk ikke særlig godt med at ramme hinanden på de rigtige tidspunkter. Men når de er færdige med at gå i folkeskole, så er der nogen af dem, der tillader sig den luksus at tage en tur på efterskole, helst hvis det er en efterskole, hvor man kan lære noget samtidig med. Det er ikke så godt, hvis det er en efterskole, hvor man bare skal gå og fede den lidt og hygge sig med de andre kammerater og spille noget håndbold eller gå til gymnastikopvisninger hele foråret. Man skal helst komme ud af den der efterskole med yderligere noget læring. Så rasler de ind på gymnasierne, for det er jo det, vi har lært dem, at de skal tage sig en gymnasial ungdomsuddannelse, for ellers så kan man ikke blive til noget i dagens Danmark. Så det der var et stolt, stolt øjeblik i min families liv, at her havde vi et barn, der får en studentereksamen, det er nu blevet degraderet til at være noget, alle skal have, for hvis ikke man har det, så kan man ikke blive til noget. Der er ingen, der siger, ej, hvor ville det være fedt, hvis du kunne tænke dig at være smed. Hvor er det en fantastisk uddannelse at gå i gang med? Eller tømrer? Eller elektriker? For I ved hvad? Selv akademikere numser, de skal have et toilet at sidde på. Men det skal faktisk gerne virke. Fordi ellers så bliver det rigtig noget skrammel. Der kunne man også have sagt noget lort i den her sætning. Men det kommer på en eller anden måde til at virke lige lidt upassende. Men sådan er det jo, og vi skal alle sammen have lys, der gerne tænder, for det har vi jo vendet os til gennem mange hundrede år. Når vi trykker på kontakten, så kommer der lys. Og når vi trykker på en anden kontakt, så kommer vores internet. Og hvis ikke det virker, så er vi jo lige ved at gå til. Men det siger vi ikke højt, det der med, at man også kunne snuppe sig en håndværkeruddannelse. I stedet for, så siger vi højt, jo, dem skal vi have mange flere af. Og måden at få det på, det er ved at lave så mange adgangskrav for at komme ind på de håndværksmæssige uddannelser, at nu det, kan man ikke bare komme derind, fordi man er godt skåret for hænderne, ligesom man har været før i dag. Nej, der kommer en og siger, at du har hænder, de sidder virkelig rigtigt på dig, du kan forstå og tage fat. Så kan det godt være, at man skal kunne noget engelsk og noget matematik, men det skal vi nok få dig lært hen ad vej. Og måske stiger læringskoefficienten også en anelse, når man er i noget, man interesserer sig for. Nej, i stedet for, så vælger vi at sige til dem, du har ikke fået minimum 2 i matematik. Det har du heller fået i dansk, eller i øvrigt heller i engelsk, hvad man så end skal bruge det til. Så derfor så kan du ikke komme ind. Du må sørge for at blive noget dygtigere først. Hvor kan du blive det henne? Du kan snuppe dig en gymnasial ungdomsuddannelse, og når du er færdig med den, så kan du vende tilbage. Så hvor man før kunne være færdig med en uddannelse og arbejde med den i resten af sit dag, så bliver man nu en par 20, inden man overhovedet er færdig bare med at gå i noget, en eller anden form for skole, hvor det sådan er muligt at komme nogen vegne. Vi har en skrigende mangel i vores samfund på læger. Især på læger, der vil bo steder, som for eksempel nede i Billund Kommune. Vi har kun gamle læger tilbage. Den yngste af de læger, vi har tilbage, som er privatpraktiserende, han er 68, og han kan ikke nænde at gå fra sin praksis, før han har fundet nogen, der vil overtage hende. Det er der ikke nogen, der vil, fordi Grindsted og Billund Kommune, det er sådan lidt et hul i jorden. Sådan i lægesammenhæng. Jeg kender nogle unge mennesker, der bor i København. Hun læste til læge. Og hun blev så placeret efter et, de har sådan et ranglistesystem med numre, og så trækker man et nummer, og det nummer, man får, det, så der, det svarer sig til en praktikplads. Hun trak Esbjerg, det græd hun over i 4 dage. Efter med Esbjerg, det er det sådan forholdsvis stor by med et ret stort hospitalsystem, ikke? Et ret stort hospitalsystem. Det er jo et supersygehus, trods alt. Men for at komme ind på lægestudiet, ved hvad så man skal have i gennemsnit? 11,2. Og ved hvad? Vi har faktisk stort set ikke engang en skala, der går så højt. Der er faktisk nogle af studierne for at blive psykolog i det her samfund. Så skal man faktisk have en karakter, der er højere end det karakterskalaen, den går til.
Derfor har man så også opfundet et lille system, der hedder, at den afgangskarakter, man får, når man går ud af skolen, eller ud af gymnasiet selvfølgelig, den må man gange med 1,8, fordi ellers er der ikke nogen, der nogensinde når at komme, eller 0,8, eller hvad det er, man må gange med. Ikke? Men ellers er der aldrig nogen, der når at komme helt derop. Og hvorfor fortæller jeg alt det her? Det gør jeg, fordi de unge mennesker, der rammer det her, det er dem, der kommer ind ad døren ned i Headspace og siger, det her det kan jeg simpelthen ikke finde ud af. Jeg skal tage stilling til noget, som jeg ikke har lært. Hvordan skal jeg kunne det? Jeg har simpelthen ikke fået de kompetencer, der skal bruges til at vælge mellem det, jeg skal vælge med. Jeg skal allerede i 8. klasse tage stilling til, hvad det er for nogle fag, jeg skal have på A, B eller C niveau. Og det skal jeg også på gymnasiet, fordi det kan være afgørende for, hvad for en uddannelse jeg så kommer ind på. Og de er så fikseret i det her, der er ingen af dem, der tør stoppe op og tænke, og sige, ligesom Mikkel B. her, han i øvrigt siger til sine drenge i den der fjerne kyster, har I set den? Ja, han er simpelthen så en klog mand, så ser han også lidt godt ud, når han står der sådan med hår lige i vind og sejl og blå og rundt omkring over det hele. Ikke? Jeg synes, vi har set dem alle sammen, og jeg elsker at høre Mikkel B. her fortælle, og det gør jeg, fordi han siger til sine unge mennesker, tag det nu roligt. Og på en af de allersidste udsendelser, der hvor vi ser, de runder Kronborg og sejler ind og kommer hjem, der sidder de og taler om, og så siger Mikkel til den yngste af dem, det er ham, der hedder Theis, ikke? Så siger han til ham, nå, nu har du jo været ude at sejle de sidste 3 år uden at lave en skid. Har du så fundet ud af, hvad du vil være? Fordi det første, du bliver spurgt om, når du sætter fødder i land, er den danske presse, det er, om du har fundet ud af, hvad du så vil blive, fordi nu er du nemlig blevet stor. Åh, ja, det havde han så faktisk stadigvæk ikke valgt, og jeg synes, det var helt vidunderligt. Fordi jeg tror, der er noget omkring det her, der handler om, at vi har glemt at lade børn være børn. Og lade unge mennesker være unge mennesker. De skal nok nå det. De skal nok nå at komme til at bære os alle sammen. Og være med til at forsørge os alle sammen. Og være med til at bære deres del af byrderne. Men de har 843 forskellige uddannelsesmuligheder, når de er færdige med at gå på gymnasiet. Og de bliver tudet ørerne fulde af, at de skal ikke vælge forkert, for man kan jo ikke få SU til mere end en, vel? Og man skal ikke tage fejl, og man skal ikke være for langsom, fordi så har vi lavet en fremdriftsreform, der skal tilgodese dem, der skynder sig. Og hvis de nu skal have sig et år, hvor de skal ud og rejse og lære at stå på egne ben og få stjålet deres dyd, havde han sagt, det passer måske ikke, men i hvert fald måske lidt deres verdensbillede, eller deres pas, eller deres penge, og prøve at stå på egne ben et andet sted, og ikke bare kunne ringe hjem til mor eller far, eller nogen andre og få hjælp, men må prøve at finde ud af det her selv. Hvad er det så, vi har besluttet, at det hedder? Hvad er det, de gør, når de gør sådan noget? De tager et fjummerår. De tager et fjummerår. Så når de kommer ind ned ad døren, ned hos os, så er der rigtig mange af dem, som er unge piger. De er typisk lidt yngre end de unge mænd. Dem vi ser, langt de fleste af dem vi ser, når vi sådan ser på den samlede gruppe af unge, så er de 16-17 år og sådan 20-21 stykker. Det er der, vi har allerflest. De er nogenlunde lige fordelt mellem drenge og piger. Pigerne kommer typisk lidt før, altså er lidt yngre end de unge mænd, for de er jo også opdraget til det her. Det kan vi godt selv finde ud af. Bid nu og tænder sammen, så skal det nok gå. Det er nogle meget søde og smukke unge piger. De er alle sammen vildt optaget af, om de nu er pæne nok, om de nu har det rigtige hår, om deres numse sidder det rigtige sted, eller ser rigtigt ud, mener jeg ikke, det rigtige sted sidder, numse sidder vel der, hvor numse sidder. Men det er det der med at være meget optaget af, om man nu passer ind. Og det er ikke fordi, de er specielt forfængelige eller specielt kunstfærdige i forhold til deres uddannelse eller deres udseende. Det er faktisk mere et spørgsmål om, passer jeg ind? Passer jeg ind sammen med de andre? Fordi det at være udenfor, det er ikke at passe ind, er det værste, man overhovedet kan forestille sig. Det er det værste af det værste i deres alder. Det er at være anderledes. Være den, som har rødt hår, eller er lidt for tyk, eller er lidt for tynd, eller kommer det forkerte sted fra, eller ikke har råd til at, osv. Fordi så skal man undskylde sig. Så skal man undskylde sig med alt muligt. Drengene, de ser lidt anderledes ud. De er en lille smule ældre, og så er de sådan lidt seje. De er sådan lidt. Ja, det er jo ikke fordi, man,
Men det er jo min mor, der har sagt, at jeg skulle gå herned. Det er jo ikke fordi, jeg synes, at det skal jeg. Men det har min mor sagt, eller det har min far sagt, at han, hvis jeg gik herned en tur først, så kunne vi tage ud og fisk bagefter. Eller. Der kommer sådan rigtig, rigtig mange undskyldninger og forklaringer på, hvorfor er det, jeg er kommet inden for døren. Men langt de fleste af dem, de siger noget, som er helt ens. Vi har sådan et lille bitte skema, hvor vi helt anonymt, uden at fortælle noget som helst om dem i øvrigt, man kan krydse af på, hvad det er for noget, de siger, og hvad det er for nogen, de er. Fordi vi har brug for at lave det, der hedder en registrering, sådan at vi også kan gå ud i offentligheden og sige, der kommer x antal unge her, og de kommer med specifikt de her problemer. Og det, de siger, det er, jeg er ked af det, jeg er trist, jeg er bekymret, og jeg synes ikke, jeg passer ind nogen steder, og jeg synes ikke, jeg kan honorere alle de krav, der bliver stillet til mig. Og når man så begynder at pille lidt i, hvad det er for nogle krav, så er det jo dybest set sådan noget underligt noget, som ligger og svæver i luften. Fordi det er jo ikke, fordi de siger jo alle sammen, at min far og mor siger, at jeg skal bare være glad. Men de ved da godt, at det er da noget vås. Fordi far og mor synes da ikke bare, at de skal nøjes med at være glade, hvis det betyder sådan en happy-go-lucky. Jeg ved ikke, hvad jeg skal, og flander lidt rundt. Fordi far og mor synes da også, at man skal noget, at man skal bestille noget, at man skal uddanne sig til noget, at man skal blive til noget. Og det er også det, der ligger i hele det der. Når vi ikke ved, hvad vi ellers skal sige, så siger vi altid, det er samfundet. Ikke? Det er også det, der ligger sådan i hele samfundet, at man skal blive til noget, at man skal gøre det ordentligt, og det er dem, der skal, det er jo de unge, der fremadrettet skal bære alle os, fordi vi er jo ældrebyrden. Ikke? Vi er ikke de kloge, eller de vise, eller de grå guld, eller hvad man før har sagt. Det er jo ældrebyrden. Det er jo jer. Ikke? Ældrebyrden. Så kan jeg filer mig godt forstå, at de unge lige skal se at komme i gang og tage sig sammen og blive til noget, og det skal gerne gå stærkt. Så der er nogen til at bære vores. Problemet er bare, hvis ikke vi behandler dem ordentligt undervejs, så bliver de jo ikke færdige. Og så kommer de ikke til at bære noget som helst. Nogle af dem dør undervejs. Helt bogstaveligt. Der er faktisk nogle af dem, der ender med ikke at kan være i det. Og de ender med ikke kan være i det så alvorligt, at de gør som Poul Nyrups datter Signe. De bukker under og tager sig selv af dage. De går i misbrug. Giver sig til at drikke eller tage stoffer. Fordi det er alt for svært. Så det er sådan lidt om, hvordan de ser ud. Og den måde, de kommer ind ad døren på, det har jeg sådan fortalt lidt om, at det kan man gøre på mange forskellige måder. Og det, man bliver mødt af i Headspace, det er, at man bliver mødt af nogle ansatte, og frem for alt vores fantastiske frivillige, som interesserer sig bare for, hvad er du for et menneske, hvad vil du gerne? Og tænk ved, hvad når vi sådan helt lige ved landevejen spørger dem, hvordan har du det? Så oplever de faktisk, at det er rigtig længe siden, eller måske aldrig, at der er nogen, der har spurgt dem med, hvordan har du det? Det kan man spørge om på mange måder, er det ikke interessant? Hvordan har du det? Hvordan har du det? Og det kan betyde lidt forskelligt. Men det, der er meningen med det, er, at der er nogen, der interesserer sig, og som også interesserer sig på en måde, hvor det her, det handler ikke om, hvad skal du blive til? Hvad retning skal du gå i? Så når de mødes hos os, så mødes de af nogen, som jo ingenting har i klemme nogen steder. Jeg behøver ikke at være bekymret, for jeg er ikke din mor eller din bedstemor. Jeg er ikke din skolelærer, så jeg skal ikke tage stilling til noget med din uddannelse. Jeg er ikke din studievejleder, så jeg skal ikke tage stilling til, om du er klog nok eller om du er dygtig nok. Jeg skal bare høre på dig som menneske. Hvordan har du det? Og hvad vil du i virkeligheden gerne? Og så kommer der nogen og siger noget, hvor vi hjælper dem med at finde ud af, jamen er det så en klog vej? Er det den rigtige vej at gå og sige? Lige for tiden så er der rigtig mange unge piger, der rigtig gerne vil noget med at være kosmetiker. Det er så nogen, der shiner så nogen som mig lidt op, sådan at det tager lidt kortere tid hver morgen, når man står op og møder sig selv i spejlet, så kan jeg jo godt mærke, at jeg også er noget dertil, hvad jeg synes, det er i bund og grund tager. Længere og længere tid, før man ligesom er kommet dertil, hvor man tænker, nu går kat og mig en tur uden for dør. Nogle gange så vender han om, og så tænker han, ej. Ikke? Og så må jeg jo gå alene, så er jeg godt klar, og det er nok ikke den dag, jeg har fået hår sat på den allerbedste måde. Ja, det er kat og mig, vi er faktisk meget enige om, at det er det, det handler om. Men det kan godt være, det er mig, der overtolker lidt. Altså kat miau? Kat, den taler til mig. Og det gør den snakker. Hey, jeg har en kat, der snakker lige så meget, som jeg gør. Det kan både på ud- og indåndinger.
Så derfor, når Frauke hun siger, I må gerne stille spørgsmål, det må I også godt, men så skal I ramme lige der, hvor jeg trækker vejret. For det er altså når I det, ikke? Så det er derfor, vi altid først tager dem til sidst, de der spørgsmål. For så er jeg ligesom forberedt på, at så tager jeg en dyb indånding. Nå. Men det der med at være kosmetiker, det er jo meget godt. Og det er rigtig godt, at man går i gang med det, man gerne vil. Er det særlig realistisk? Det er jo det, de får at vide hjemme med deres far og mor eller deres studievejleder. Jamen søde lille du, det kan du blive. Det bliver man jo aldrig til noget med, fordi det er til at få arbet. Og det tror jeg, de har ret i. Altså, jeg tror, der er grænser for, hvor mange kosmetikere, der er brug for. Jeg tror, der er grænser for, hvor mange, der betaler penge for at sidde sådan et sted i stol hver morgen for at blive shinet op til at ligne noget, der kan være bekendt at gå ud og møde dagen. Jeg tror, vi har vendet os til, at vi må tage en sådan lidt råt for usødet. Der er nogle dage, når jeg er på vej herop til Herning, så ringer jeg lige til min mand, som han er så glad for mig, så han er så sød. Så han ved godt, hvis jeg ringer der sådan ved 8:30-tiden, så er det fordi, han bare skal starte med at sige, jeg synes, du er lækker. Jeg er så glad for, at det er dig, der er min kone, og det er os, der har fuldsat i så mange år. Det skal du bare vide. Det er godt. Hej, hej, siger jeg så. Og så ved jeg ligesom det. Så bliver resten af dag bare lidt nemmere. Det gør det bare. Nå, for at vende tilbage til det her med de her, vi er også nødt til at grine lidt en gang imellem. Fordi nu har jeg sådan tegnet et billede af, hvad det er, vi laver nede i Headspace, og hvordan vi gør os, hvordan vi bærer os ad. Noget af det, jeg har med mig som erfaring for at være her, det er, at jeg har arbejdet i KFM Social Arbejde i Billund Kommune i rigtig, rigtig mange år, og har været en del af det arbejde, der bliver lavet i KFM Social Arbejde. Og med den indgangsvinkel, der jo er i det, at det hviler på det folkekirkelige grundlag, og at vi bekender os til den måde med at arbejde på med diakoni, altså med de tjenende hænder. Det har jeg jo taget med mig ind i Headspace, for jeg synes ikke, at verden er så forskellig. Jeg synes ikke, at det her det er så anderledes. Men det, der er helt vildt interessant, når man starter sådan et nyt sted, og man møder alle de her unge mennesker på den her måde, det er, det ved de ingenting om. Der er jo unge mennesker i vores samfund i dag, der er familier i vores samfund i dag, der selvom det er pæne, ordentlige familier, hvor de måske oven i købet har klaver, de går ikke i kirke. De lærer ikke Julies sprog. De går heller ikke på biblioteket og låner en gratis avis, eller låner bøger til deres børn, eller at de som børn og unge, når vi snakker med dem om det, har nogensinde prøvet at være hen på biblioteket, har lånt en bog derhen, hvad kunne interessere dig derhen, så ved de ikke engang, hvor biblioteket ligger hen, og hvad det er for nogle tilbud, der er inde på biblioteket. De kommer ikke fra hjem, hvor man læser avis. Man har news, TV2 News kørende i baggrunden, så man simpelthen bliver propfodret med alle de der sensationsnyheder hele tiden. Rigtig mange af dem går ikke til sport. Og selvom man går til sport, så går man til sport på en helt anden præmis, end man har gjort tidligere. Så nogle af alle de der ting, vi har omgivet os med, og som vi siger er en stærk del af det danske samfund, hele frivilliglivet, hele foreningslivet, det der med kirkerne og bibliotekerne og alle de der muligheder og bud, der ligger i det, de kender det slet ikke. Det er også en del af det. Lille Nicoline på 14 år kommer ind nede i, hun er så en af dem, der kommer ind nede på Headspace Billund, og hun kommer ind ad døren, uden at hun har lavet nogen aftale på forhånd, og hun åbner døren, og når man åbner døren på et Headspace-center, så ser der jo ikke ud, ligesom det gør hjemme hos jer og hjemme hos mig. Der er typisk sådan kabeltrumler som borer og mange farver og spil og blomster og sådan, men der ser sådan lidt anderledes ud, der ser meget sådan ungdommeligt, venligt og imødekommende ud. Og bestemt ikke særlig venteværelseagtigt ud. Hun stiller sig midt på gulvet, og så begynder hun at græde. Hun græder bare. Det er lille pus, ikke? Og man får bare lyst til at gå hen og tage om hende og holde om hende og putte hende ned i lommen og tage hende med hjem på en eller anden måde, ikke? Og hun er fuldstændig opløst i tårer og snot og hår, der ud og ind af øjnene, og jeg ved ikke hvad. Jeg går hen til hende og spørger hende ad, om jeg må røre ved hende. Og det må jeg gerne. Og så giver jeg hende knus, og så står hun der i mine arme, og der står hun længe og bliver ligesom bare færdig med at græde. Man kan jo ikke snakke, når man græder så meget, vel? Så det bliver vi færdige med, og der er jo ingen grund til at flytte hende, fordi det var jo der, hun faldt sammen. Så det er jo ikke sådan, at vi tager hende med ind i et rum for sig selv, fordi hun skal også først lige være færdig, være i stand til at gå. Der går lidt tid, og så får hun sådan
efterhånden hulket af, og så finder vi lidt vand og spørger, om hun trænger til noget, men hun skal ikke have noget, for hun har ondt i maven. Så jeg prøver at høre, har du ondt i maven, fordi det er svært, det du gerne vil tale med mig om, eller har du ondt i maven, fordi du ikke har fået noget at spise? Og hun havde faktisk nok ikke lige husket at få noget at spise den dag. Så ved du hvad, så smør vi lige en mad til dig. Vi finder lige en bolle. Vi har altid mad i køleskabet i Headspace Herning og Headspace Billund. Der er der altid mad i køleskabet. De frivillige, de skal ikke selv have mad med, når de kommer på arbejde. Men de unge mennesker skal frem for alt have mulighed for at få et eller andet. Fordi man kan jo ikke vide, hvis man har ondt i maven, man kan ikke vide, om det er fordi, jeg har glemt at få noget at spise i dag. Eller jeg har ikke fået noget ordentligt at spise i dag. Og man er nødt til at kunne sortere sådan noget fra hinanden, før man kan finde ud af, at jeg har faktisk stadigvæk ondt i maven. Nå, okay, men det kigger vi så på, ikke? Så hun fik noget at spise, og så fik vi snakket, og så var hun en af dem, hvor man bliver, jeg bliver simpelthen så glad. Fordi der er jo også nogle af dem, der kommer ind, hvor det bare er noget, hvor man sådan kan sige, det her det er jo sådan lidt teenage-flimmer-agtigt. Det er jo ikke fordi, de alle sammen er lige på nippet til, at det går helt galt. Søde lille Nicoline. Hun var kommet op og skændes med sin mor. Og det er jo faktisk første gang i deres fælles liv, som jo var de der 14 år, at hun nogensinde havde skændtes med sin far og mor om noget som helst. Og i hvert fald helt især hendes mor, fordi mig og mor, vi er jo altid hinandens. Men nu var de altid blevet uvenner. Så nu kunne det hele resten af hendes liv lige så godt opgives. For når man var uvenner med sin mor, så gik det bare slet ikke. Og hvad var de blevet uvenner over? Ja, vi nærmede os konfirmationssæsonen. Så hende og veninderne, de havde jo kigget på kjoler. På nettet og i blade og den slags. Og Nicoline, hun var kommet til at pege på en og sagt, den her, det er den, jeg skal have. Og så havde de andre veninder sagt til hende, ej. Det tror vi nok alligevel ikke, du skal. Det får du da heller. Jo, det skulle hun. Fordi nu havde hun ligesom fået sagt. Og så var hun ligesom nødt til at holde fast i det. Og den var måske sådan lige lidt sådan alle vejen, ikke? Den var sådan, den var nok lige rigeligt udfordrende til en pige på 14, der i virkeligheden bare skulle konfirmeres, ikke? Der var både til gård og gade og det hele, og masser af snøre og korsager, jeg ved ikke hvad. Men det skulle hun. Og så var der nogle af de andre piger, der sagde, det tror vi nu ikke på, at du får lov til af din mor. Det gjorde hun. Hun var simpelthen kommet til at høre sig selv sige, jo, det gjorde hun da. Fordi mig og mor, vi er jo sådan her. Så når jeg siger til mor, jeg vil gerne have den her kjole, så giver mor mig da lov til det. Så det var slet ikke strejfet hendes tanker, at mor kunne komme afsted med at have en holdning til, at det ikke var helt, måske ikke var, det kunne godt være farmor ville synes, den der kjole var upassende, eller mormor ville synes det, eller gammeltante Bertha. Og frem for alt, så kunne godt være, at jeg som din mor synes, at her sætter vi lige godt kanten på, hvad man skal stille op i og sovende købe det inde i kirke. Og så tog hun jo hjem og skulle have præsenteret mor for, at det var den her kjole. Så hun var kommet dansen ind med hendes lange hår. Jeg har fundet, at den kjole, jeg skal have, mor. Fordi så behøvede hende mor jo hverken at tage til Aarhus eller København eller Esbjerg eller nogen som helst andre steder hen for at finde konfirmationskjole. Er det ikke smart, mor? Så er vi simpelthen fri for det. Fordi den skal bare lige bestilles hjem på nettet. Vupti. Og det er sådan en med alle de der snører, der sådan en kan passe både fra størrelse og til. Fiks var det, og så sagde mor nej. Det skal du ikke.